Her har vi en lille lerskål med et lille hul i bunden, som er hængt op i en lidt speciel snor. Det specielle er nemlig, at hvis vi kigger på ophænget, så helt op fra kroget og ned til her, det virker som snorlængde, når man svinger krukken den her vej. Men hvis man svinger krukken vinklet på, sådan her, så går ophænget egentlig kun herfra og ned til krukken. Og eftersom svingningstiden afhænger af pendullængden, så vil krukken her have forskellig svingningstid, afhængig af, om den svinger i den her retning, eller den svinger i den her retning. Om lidt skal vi så lave en blandet svingning. Hvis vi nemlig fylder lidt sand i krukken her, så løber det ud gennem hullet og laver et mønster nede på bordpladen. Så nu sætter den i en skæv svingning, og så får man nogle lidt sjove mønstre nede på bordpladen. Faktisk nogle mønstre, der er kendt under navnet Lissajous mønstre.